I come again. Tender. Okay. Oi, has it got there? Yes, Donato! Yeah! Nej! Nej! Jeg slapper igen! Er der mad på kronen? Oi! Kom! Fisken er der stadig! Åh, det går det! Ja. Skal jeg spare lidt? Vend båden den anden vej. Så har vi en sådan smuk sildehaj på. Jeg vil gætte den her. Den lille en. 70 kilo måske. Ja, sådan. Sådan der. Åben mund også. Ja. Han er fin.